Jeg er Dan Andersen. Jeg skal vise jer, hvordan man slipper med livet i behold, når man er fanget i den barske natur. Jeg har fundet de her dyrespor. Det er en art, jeg ikke har set før. Jeg kender den ikke. Det virker til at være et meget klodset og ukoordineret dyr. Nærmest bare vælter sig frem i landskabet. Man kan også dufte det. Deres mosk, deres scent. Jeg tror de tager herhen for at parre sig. Det er vigtigt, når man er i den barske natur, at man bruger alle sine sanser. Synet, lugtesansen, forståelsessansen. Jeg er sikker på, at det her skal lede mig frem til civilisationen. Man kan se her, hvordan buskasset det bliver mere fremkommeligt. Og der har vi den. Civilisationen. Det er ikke noget, jeg har set før. Jeg ved ikke, hvilken civilisation, der lever sådan her. Det er meget, meget mærkeligt.